Selvom Gellerupscenen efter en hård kamp for overlevelse har mistet sit tilskud fra udgangen af 2012, lever den stadig og har nu premiere på vel nok den sidste store efterårsproduktion. Vi talte med Lisbeth Lautrup Knudsen om dyrene i Hakkerbakkerskoven. Du er bamsefar. Skulle vi ikke tage at synge den dejlige grøntsagsspiservise i gang til? Kunne du godt lide den glatte mus? Det kan du tro! Hej. Det er med stor glæde og også en smule vemodigt, at vi gerne vil sige velkommen til Dyrene i Hakkebakkeskoven på Gellerupscenen. Det er jo sådan, at det er vores sidste efterårsproduktion, vores sidste store familieforestilling, fordi som nogen måske ved, så har kommunen jo taget vores tilskud efter 2012. Men det skal nu ikke hindre os i at have en rigtig, rigtig hyggelig familieforestilling her op til jul. Se, det nummer, I kommer til at se i den her udsendelse, det er Grøntsagsspiservisen. Og den handler om, hvor rigtig, rigtig godt det er at spise grøntsager. Og man skal lade være med at spise kød og fede sager, for så bliver man stor og tyk. Og det er fordi ræven og pindsvinen jo synes, at de vil ikke være med til, at man sådan skal lade være med at spise hinanden og kun spise grøntsager. For ræve og pindsvin spiser jo kød. Men det gør egern og mus og de andre jo ikke sundt. Så det er den sang, der kommer på scenen. Vi har jo øvet siden august måned på det her, og der er i år kun 15 personer med i forestillingen. Der er 5 børn, og ellers så resten faktisk voksne. Og nogle af børnene, de spiller også voksne roller, kan man sige. Fordi køkkenmusen er jo en voksen rolle, og bagerdrengen er faktisk også lidt en voksen rolle. Det er sådan en teenage ting. Men ellers så har vi nogle små søde egernbørn og en lille bitte sød brumlemand, som er den lille bjørn, der er med i forestillingen. Og de har alle sammen været ude at øve herude 2 gange om ugen og hver anden weekend. Så det bliver en til rigtig lang tid sammen. Men de har det så hyggeligt, også bag ved scenen. Så det er ikke bare en hyggelig forestilling på scenen, men det er også hyggeligt bag ved scenen. Se, når vi nu er færdige med Dyrene i Hakkebakkeskoven, så er det jo som sagt vores sidste store familieforestilling. Men Gellerupscenen fortsætter. Bare ikke lige herude på scenen. For når vi ikke får nogen penge fra Aarhus Kommune, så kan vi altså ikke betale en husleje på 83.000 om måneden. Så derfor flytter vi herfra til næste jul. Er vi her ikke mere, men så prøver vi at lave noget andet et andet sted. Og måske i samarbejde med et andet teater i byen eller i et eller andet lokale, hvor man nu kan lave teater. Så vi prøver absolut at holde Gellerupscenen kørende. Men vi er jo nødt til at søge pengene fra projekt til projekt, så lad os se, hvordan det går. Men det er en spændende ny udfordring, og det må vi jo så gøre, når Aarhus Kommune har valgt ikke længere at ville støtte os. Sådan er det så. Efter 27 år siger vi farvel på det her sted. Dyrene i Hakkebakkeskoven er noget af det hyggeligste, man overhovedet kan forestille sig. Det handler jo om, at man skal holde fred mellem dyrene, og rigtig mange af sangene kender ungerne jo på forhånd. Så man må gerne sidde og synge med i salen, når peberkagebagesangen kommer, og når Bamses fødselsdag kommer. Så I skal være rigtig hjertelig velkommen herude på Gellerupscenen fra den 27. oktober til den 18. december.